can't keep my hands to myself. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag der skal jeg lave en hashtag 2'er af hvad er der i min akrylboks video. Og så glemte jeg selvfølgelig lige at sige undskyld, fordi jeg ikke har været på YouTube så meget her på det sidste, men det er skolen og lektierne, og ja, I ved, hvad jeg mener. Ja, det bliver den samme akrylboks som i min sidste, hvad er der i min akrylboks-video. Og det bliver sådan en lidt slags opdateret en, fordi der er kommet nogle nye ting i, og der er slet ikke de samme ting, som der var i den sidste video. Så ja, men jeg håber, I kommer til at kunne lide min video, og så må I meget gerne give den et like, hvis I kunne. Og ja, så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej. Sådan her, så min akrylboks så ud. Der er lige en vandmodelholder her, men jeg skal ikke tage af. Og hvis jeg ikke sagde det før, så er det den samme akrylboks, som i min sidste batter i min akrylboks-video. Så jeg tænker bare, at vi går lidt tættere på. Jeg tænker, vi starter herover, og der har jeg først en W7 Genius Feather Light Foundation, og jeg er i farven Sand Beige, hvis der var nogen, der ville være interesseret. Og her ved siden af har jeg en Placer, tror jeg det hedder, Moisturizing Hand Cream, som jeg fik i julegave. Og så har jeg en Maybelline Fruity Jelly Lip Gloss, som jeg ikke har brugt endnu, men den er rigtig flot, så jeg tænkte bare, at den kunne stå her. Og den kan man købe i normal for 20-30 kroner. Og her om bagi har jeg en W7 Kiss Proof, som ser sådan her ud, og min er i farven Rampe. Og her ved siden af har jeg en Rimmel London Keep Cool and Rock, som en læbemad i farven 030 Berry Blush. Den her lille plus blush, som hedder Pink eller sådan noget. Og den er i farven nummer 2. Man kan vist ikke købe det her mærke i Danmark, men jeg købte den her i Spanien. Der kommer måske lidt senere et Spanien haul, så hvis I gerne vil have et Spanien haul, så like den her video. Det er en blush, som ser sådan her ud, og så har den bare et rigtig godt spejl her. Og ja, den er rigtig glad for. Så hvis vi tager den næste ting, er det den her YSL, det er hvad jeg kalder den. Det er en øjenskyggepalette med de her to rigtig flotte farver i. Og ja, der var to børster, men dem ved jeg altså ikke lige, hvor jeg blev af. Den er jeg i hvert fald rigtig glad. Den næste ting, jeg lige har trækket frem, er den her W7 Sheer Lose Powder, som sådan, er sådan en løs puder, og min er i farven Honey. Ja, den ser bare sådan her ud, men den passer egentlig rigtig fint til min hudtone. Så kan vi tage den næste ting, som er en L'Oreal Paris Skin Perfection øjencreme, og den er bare vildt flot designet. Den har sådan en her, sådan en, hvor man selv skal trykke. Og ja, det er virkelig en god øjencreme, så hvis du mangler en god øjencreme, så synes jeg virkelig, at du skal købe den her. Skriv ned i kommentaren, hvis du har den, fordi så er vi bare twins, og den er bare mega god. Og herom bag i, der har jeg faktisk også en lille prøve fra The Body Shop, som er den her lille parfumeprøve, som hedder Black Music, og den dufter sygt godt. Og så har jeg en til lille parfumeprøve fra Calvin Klein, som hedder Reveal. Den fik jeg sådan med en lille prøve, da jeg fik en foundation i julegave sidste år, altså 2014. Den næste ting, jeg trækker frem, er den her Essence I Love Stage Eyeshadow Base. Sådan en base primer-agtig noget. Og den købte jeg i en butik i Spanien, og den er faktisk rigtig, rigtig god til at prime. Og herom bag i, der har jeg en til Essence ting, og jeg vil lige sige, at man kan ikke købe. Men den næste Essence ting, jeg har, er en Essence Make Me Brow. Men jeg kom vist til at tage den i en lidt for lys farve, så det her er faktisk en gennemsigtig en, fordi den giver ikke rigtig farve. Så den her bruger jeg bare til at sætte min bryn med. Så har jeg den her e.l.f. Liquid Eyeliner i farven Black, fordi den sjov nok bare er sort. Det er bare verdens bedste flydende eyeliner, som jeg nogensinde har prøvet. Den har sådan en her lille børste. Den er simpelthen så god, så hvis I mangler en flydende eyeliner, som skal være god og billig, så er det helt klart den her fra e.l.f., for den er mega god. Og jeg elsker bare e.l.f., det er et rigtig godt og billigt mærke. Jeg ved ikke, om I rigtig kan se det, men der er også sådan to rum her bagved, som jeg også lige vil vise jer tingene. Og så er der også et sådan stort, langt rum herover, som jeg også vil vise jer bagefter. Men hvis vi først tager det her rum, har jeg to concealer og sådan mini mascara. Så jeg tænker, vi starter med den her, og det er en
Urban Decay Perversion mascara, som virkelig er blevet min yndlingsmascara nogensinde. Jeg fik den med, da jeg købte min Nikke 3 palette. Den er virkelig god. Jeg elsker den. Den er så god. En eller anden dag skal jeg også tage mig sammen til at købe den store version. Og så, som sagt, har jeg to concealer. Den første er en Essence Concealer Stay All Day, og den holder 16 timer. Og jeg glemte lige at sige, at det er verdens bedste concealer. Den er så god, så jeg synes virkelig, I skal købe den, hvis I kommer til udlandet. Og den har bare sådan her normal applicator, som de fleste concealer har. Den næste, jeg har, er den her Maybelline Instant Age. Det står lige på spansk, det her, så det er derfor, der står corrector. På spansk siger man corrector som concealer, så ja. Men det er bare sådan en dutform, som jeg ikke har prøvet endnu. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig, rigtig meget til snart at prøve den. Det er derfor, den står heroppe, fordi at der er rigtig mange, der siger, at den er så god, så det er den sikkert forhåbentlig også til mig. Så er der det her rum herover, hvor jeg har nogle ting til øjnene. Og den første ting, jeg har, er den her Lash Sensational Lash Multiplying Mascara fra Maybelline New York. Og det er min yndlings mascara. Altså, den slår alle. Jeg elsker den. Så er der den næste mascara, som jeg... Den er så god. Den er så god. Jeg købte den i går, og den er allerede min næst yndlings mascara. Altså, wow, hvor er den god. Det er en Black Mascara Volume and Length. Den ser sådan her ud. Den er så god, hvis man kan se det. Så har jeg også lige tre eyeliner, og jeg tænker, vi starter med den her, som er fra L'Oreal. Den hedder Color Rich. En til eyeliner, som er fra min julekalender fra Matas. Den er også bare sort. Og så har jeg den sidste eyeliner, som er fra Maybelline. Det er en flydende eyeliner, som hedder Mass Precise Liquid Eyeliner. Så er der den næste rum her, hvor man lige kan have nogle cremer eller nogle foundation, hvis man vil have det. Hvor jeg har de her tre foundation, men det her er dog en BB cream. Jeg vil lige gå igennem dem. Den første, jeg har, er fra L'Oreal. Den der pinke indpakning, jeg ved ikke, hvad det hedder. Edition, som er fra L'Oreal. Og den hedder igen Skin Perfection. Og det er egentlig bare en BB cream. Jeg elsker den her. Den er så god. Og den næste, jeg har, er fra Rimmel. Og det her er min yndlingsfoundation nogensinde. Og jeg er i farven 100 Ivory. Den er så god. Jeg elsker virkelig den her. Og den næste, jeg har, er fra L'Oreal Paris, og den hedder Infallible 24 Hour Foundation, og I kan nok godt se, at der er blevet brugt rigtig meget, men jeg fik den af min veninde. Vi kan starte med det første fire rum, hvor der er de her Essence læbestifter, og det er alle sammen fra samme linje. Dem har jeg også købt i Spanien. Og den første er den her, som er i farven 04 On The Catwalk. Og så sådan her er den næste, som er 01 Coral Calling, som ser sådan her ud. Så er den næste, som er i farve 07 Natural Beauty, og den ser sådan her ud. Så er den sidste fra den her kollektion, som hedder 13 Love Me, og den ser sådan her ud. Så vi går ned til den næste række, hvor der også er Essence læbestifter. Det er bare fra sådan en anden kollektion, eller hvad det hedder. Og de ser sådan her ud alle sammen, og den her er i farven, hvis man kan se det, 09 I Feel Pretty. Og den ser sådan her ud. Den næste er i farven 03 BFF, som jeg virkelig elsker. Det er et virkelig flot navn. Den er jeg mega glad for, og det, den kan man købe til sin veninde og en selv. Og den næste er nummer 11, All About Cupcake. Og den ser sådan her ud. Så er den næste, som virkelig, virkelig, virkelig er god. Og det er ikke en læbestift. Men det er den her Essence Mini Sheer Lip Balm. Og min er i farven 02 Little Miss Rosie. Den ser sådan her ud. Og det er ligesom en læbepomade, som ser sådan her ud. Den er virkelig pæn. Så vi går ned til den sidste række og de sidste ting i hele den her video. Eller akrylboks. Som er de her fire, der er syv læbestifter. Men den første hedder Tender Touch, som var den første af de her kategori læbestifter, som jeg købte. Og den ser sådan her. Og den næste hedder Jemima,
jeg kan ikke nu udtale det. Og den ser sådan her ud. Den har sådan en her flot farve. Og den næste vil jeg ikke prøve at udtale, fordi det kan jeg virkelig ikke. Men det er sådan en her Kylie Jenner-agtig orange farve, som jeg bare synes er mega pæn. Og den aller sidste hedder It Girl. Den ser sådan her ud, og det er virkelig min yndlings af dem her. Den er så flot. Det var alt for, hvad der var i den her Hvad er der i min akrylboks-video hashtag 2. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den, og hvis I kunne, så vil jeg meget gerne give den et like, og så ses vi bare i næste video.